Når folk har handlet på deres, øh, for eksempel, følelser efter arbejde, stress, pres, øh, noget i den dur, så er der faktisk mange, der dør med det her, og med at køre forbi tanken og øh, øh, spise et eller andet, købe et eller andet, de kan spise i bilen, som lige kan dulme de her følelser en lille smule. Og det kan man jo godt blive rigtig sur på sig selv over, fordi at man måske inderst inden gerne ville træffe et andet valg. Velkommen til træningsteamen. Træningsteamen er for dig, der vil have mere viden om styrketræning og om kost. En podcast fri for bro science og quick fixes. Vi er dine værter, Nikolaj Bak. Og Camilla Andersen. Jeg er medarbejder i styrk, og jeg har en bachelor i medicin med industriel specialisering. Og jeg er træner, vaneterapeut og overspisningscoach i styrk, og så har jeg skrevet speciale i ACT. Stærkt. Og hvis du, kan lytter, kunne tænke dig en uforpligtende snak med os, eller en af vores trænere og coaches og vanecoaches og fysioterapeuter og vaneterapeuter i Styrk, så er det bare at klikke ind på styrkmej.dk. Camilla, jeg, ja. har, jeg har lige brug for at, at få et mere positivt syn på en svær situation. Ja. Vi, har, vi har lige siddet og optaget en en podcast, hvor tre fjerdedele inde i den, Uh, og det går jo et rigtig, rigtig godt skal det, lige, uh, skal det lige indskydes Der kigger jeg over på podcastudstyret Og det optager ikke <laughs> Det er bare en klassiker Og det er ikke engang mandag mm. Nej, så. det er det ikke engang Det er bare mig, der er boomer Men altså, det, er jo, det passer jo perfekt Fordi jeg har redskabet til yes. at se lidt mere positivt på den situation mm. Man kan jo sige, at vi varmede godt op til nu Det må man sige For eksempel og, øh, og jeg fortæller også mig selv, at øh, nu har vi allerede, man kan sige, øvet den episode en gang, så mm -hmm. øh, så når vi optager den igen, så kommer den til at blive endnu bedre. Yeah. Øhm, det vi snakkede om var ikke det vi skulle snakke om nu, men øh, det vi skal snakke om nu er enormt relevant i forhold til det, fordi vi skal snakke om reframing. Yeah. Hvad er reframing? Jamen reframing er et redskab, som man særligt bruger i kognitiv adfærdsterapi, øhm, hvor man ligesom tager noget og indrammer det anderledes. Det er sådan lidt kringlet. Altså man ser det lige med nogle andre briller. Så hvis man har noget, der er svært eller udfordrende eller trælst, så, øh, så kan man reframe, altså putte en anden ramme omkring det, ved at prøve at øh, se, om man kan se det fra et, et andet og mere positivt perspektiv. Mm så det er at man kan simpelthen få en anden vinkel på nogle negative situationer. Ja. Mm. Det kan jo også øh, blive en vane og altså hvis man er vant til sådan lige at se tingene fra andre perspektiver når man står i en trødsituation, så kan det også blive sådan en vane at man er god til lige at sådan hoppe over et andet perspektiv. Mm. Ja, det er faktisk noget man kan, man kan øve sig på jo mere tilbøjelig man vil være til lige at at se tingene fra en anden vinkel. Mm. Jo jo mere vil man også være det fremadrettet. Ja. Jo mere man øver sig på det. Øhm, uden at det betyder, at man skal være sådan en øh, sådan en og altid halvfuldt fuldt og sådan fornægte øh, mm. de dårlige ting i livet eller fornægte alt det der er udfordrende. og sådan noget øh, det er ikke det det handler om og det, øh, det er i hvert fald ikke sådan at vi bruger reframing Nej. Øhm, men det er jo nogle gange sådan lidt den hvad skal man sige når forskellige tilgange øh, har et lidt kritisk syn på reframing Øh, at det ligesom er det argument, der sådan bliver brugt det her med, at man prøver at få svære følelser til at gå væk, ja. øh, og så bliver de bare endnu stærkere. Ja, man, man prøver simpelthen at bruge et mere positivt syn til at flygte fra de her svære følelser eller svære mm -hmm. tanker. Men øh, og det er også derfor, at det er måske er vigtigt at pointere, at øh, kognitiv øh, reframing er ikke. Det eneste rigtige, det er et redskab fra én tilgang, som kan bruges på rigtig mange måder og i rigtig mange situationer, hvor det kan være enormt effektivt. Og så er der selvfølgelig også nogle andre situationer, som kalder på noget andet og nogle andre redskaber. Mm. Men jeg synes også, det er en lidt, lidt sort-hvid holdning på en eller anden måde at have, at når, det virker aldrig, fordi det handler kun om at nedtrykke svære følelser. Mm kontra, jeg vil sige, man kan lige så vel argumentere for, at det, at man også prøver at se øh, en negativ situation, se den også fra et positivt perspektiv, det gør jo netop, at man får et større overblik, altså at man ligesom okay ser, når der er egentlig flere, der er flere vinkler på det her, der er flere måder mm. at gribe det an på, der er flere handlemuligheder gemt i den her situation. Yeah. Og hvis der er noget, vi mennesker har gavn af, så er det der at kunne se de handlemuligheder, som vi ligesom kan kan tage action ud fra og gøre det, det bedste vores for vores situation derude fra. Det må man sige. Øhm, og der, der kan man både godt tage hånd om de negative følelser samtidig med at man handler på den måde der er mest hensigtsmæssigt for en selv. Ja. Øhm. Og ja og igen så tænker jeg at det faktisk også er ø, sundt at øve sig at se tingene fra fra forskellige vinkler. Mm, ja. Så det er jo der hvis altså nu er det sådan for eksempel ACT, som vi jo begge to er ret begejstrede for, kan jo mm. godt være sådan lidt berøringsangst eller kritisk i forhold til reframing. Mm -hmm. øhm, øh, det samme med sådan noget som metakognitiv terapi, øh, og folk, der sådan måske er meget sådan solgte på de tilgange, kunne godt være sådan, om det her er mere effektivt. Øh, men man ved aldrig, hvilket redskab, der er mest effektivt, før man egentlig har brugt det i en konkret situation. Øhm, ja, det kommer virkelig an på konteksten. Ja. Så det er også derfor, vi vil komme ind på nogle, øh, nogle måder øh, i dag, hvor man kan bruge det effektivt. Øhm, og øh, så tænkte jeg faktisk, at vi også måske til slut lige kan komme ind på, hvornår giver det ikke mening at lave mm. positiv reframing. Lige præcis. Det synes jeg, det vil være, være rigtig godt. For, for det her, det er jo som sagt bare et redskab ud af mange. Men jeg synes faktisk, det er et, det er et ret godt redskab. Og det, ja, det er overset at bruge i mange situationer. Ja, også fordi det er ret effektivt. Altså mm. det er meget sådan her og nu, man ligesom kan skifte til et andet perspektiv. Ja. Og det er jo noget, både noget man kan øve sig i at spørge sig selv om, eller man kan øve sig i at udfordre sit eget syn og skifte perspektiv og tage et par andre briller på, men man kan også gøre det for andre. Mm. Ja. Det er også ret fedt. Ja. Og det er virkelig sådan, hvor man lige sådan kan... Altså, det kan næsten være sådan en har oplevelse mm -hmm. Altså, jeg kan godt afsløre, lige da, lige da det gik op for mig, at vi ikke havde optaget den der episode, som jeg synes var virkelig, virkelig god. Det fremkalder en vist indre frustration. Ja. Og, og den frustration er der jo mm. stadigvæk men samtidig det der med lige at se, okay, nu er der faktisk en mulighed for at gøre det endnu bedre næste gang, fordi mm -hmm. vi har allerede drøftet temaerne igennem, og vi er blevet virkelig skarpe på, hvad det er, vi egentlig gerne vil sige. Ja. Øh, det gør lige sådan, at skuldrene falder ned. Ja, sådan at nu skal det ikke fylde lige så meget resten af dagen Nej, eller resten lige præcis. af præcis. Nu, kan du sådan ligesom, nu har vi ligesom øh, lige krydset den af, ja. vi har dealet med den frustration, der var over det. Ja. Og så øh, er den ligesom lukket ned og så ja. vi er klar til at bevæge os videre. Der var noget negativt i det, men der var også noget positivt. Mm. Uh, og vi kan lige så godt uh, handle og få det bedste ud af det. Ja. Og man plejer jo at sige, at der ikke er noget, der er så dårligt, at det kan godt få noget. Mm. <laughs> og måske er det lidt uh, sådan en antagelse, at det uh, kognitiv reframing bygger på. Men der er, der er i hvert fald noget sandhed i det. Ja. Og uh, der er nogle, jeg tænker... Det bedste, den bedste måde at vise det på det er at snakke om nogle konkrete eksempler som ja. jeg tror mange vil kunne forholde sig til mm -hmm. og så så simpelthen give nogle give nogle, ja, eksempler på hvordan kan vi bruge uh, reframing i den her situation hvad kunne være en anden vinkel på tingene i de her sådan typiske udfordrende situationer man kunne stå i ja, ja. skal vi skal vi tage den fra toppen det synes jeg lad os springe ud i det mm. Jeg har øh, skrevet ned med min øh, med min øh, egen skrift her og øh, som lytterne heldigvis det var meget heldigt, de ikke ja. fandt ud af hvad du læste min håndskrift handskrift som ja, i i den episode med der, med der med aldrig YouTube kom mails, ud tror jeg. ja det var ikke det jeg havde skrevet i hvert fald <laughs> øhm, men den er flot, din håndskrift. Tak, det synes jeg. Altså. jeg har gjort mig lidt mere uven i den her gang <laughs> yes så øhm, en klassisk situation det kunne være øh, det kunne være den her med at man er blevet rigtig sulten man har den her sådan, øh, knugende fornemmelse i maven. Man har det der hul, hvor man sådan er helt ulvesulten. Øh, og den er der mange, der kan blive helt panisk i den situation. Fordi de bliver sådan, nu er jeg blevet oversulten. Nu, mm. nu kan jeg ikke styre mig selv. Mm -hmm. øhm, og øh, og det, er jo så, det er jo faktisk også lidt en selvfortælling, som vi også har optaget flere episoder yeah, om. Det, det her det med, at, at når man fortæller sig selv noget, så vil man også være mere tilbøjelig til at handler overens med den fortælling. Ja. Øhm, men en, en anden ramme, en anden indgangsvinkel til den her situation, var også, okay, nu er jeg blevet rigtig sulten. Maden kommer til at smage meget bedre nu. Ja. Og derfor kan jeg også godt... Derfor kan jeg faktisk udnytte at maden smager rigtig godt yes. til virkelig at nyde den og øh, og stadigvæk spise den her mad med noget bevidsthed. Ja, Man er Æh, virkelig klar til at tage alle sanser ind for den yes, her mad. Yes ja. yes alt alt er lige skruet op. Ja. Æ, sult er det bedste krydderi, tror jeg de skriver i, yes. i madrubberen. Yeah. Og det er jo netop et perspektiv der gør at okay man er ikke helt så bange for den her sultfornemmelse, og man ser at der også er noget godt i det mm -hmm. som man kan som man kan handle ud fra. Det er, det er et fedt eksempel, synes jeg. Mm. Mm. Øhm, jeg, får, jeg får lyst til at springe... Øh, sp Nej, det, det er bare mig, der kigger forkert på min liste, fordi den, der vil være god at have i forlængelse af den, det er også den, det der er, er forlængelse af den. Det er nummer to. Fantastisk. Ja. Så tager vi bare nummer to. Ja, ja, det der med, når man er blevet øh, overmæt. Ja, måske, det, så er det ja. modsatte. Ja, det er det. Måske har man et ønske om at stoppe, når man er tilpas med, og måske er det det, man øver sig i øh, på nuværende tidspunkt, men så ender man alligevel med af en eller anden grund at øh, nå lidt langt op på, øh, på mæthedsskalaen, så man faktisk er blevet overmæt. Og øh, en måde at reframe den situation på, i stedet for at blive øh, pissesur på sig selv, det kunne være, at øh, man sagde, at øh, ja, men altså, jeg kunne, faktisk, jeg kunne faktisk mærke mætheden nu. Altså jeg kan faktisk mærke mig selv. Jeg ved, hvor, øh, hvor jeg er henad på den her grænse. Og det er jo et kæmpe skridt faktisk, fordi det uh, man kan egentlig godt have trænet sig så meget i at øh, spise sig over med, at man faktisk har rigtig svært ved at mærke mætheden. Så her var noget med, at man faktisk fik mærket sig selv, og man var også bevidst om, hvor jeg går faktisk over min mæthedsgrænse øh, mm. nu. Så det, det, er en måde at se på det på en lidt mere positiv måde på. Altså, at man lærer noget af situationen. Ja. Et, et andet perspektiv, man også sådan kunne vælge i den situation, det var ligesom, okay, nu er jeg blevet overmet. Det er fint nok, jeg kommer også til at være med i længere tid. Ja. Altså, no harm done på en eller anden måde. Ja. Øh, og det er faktisk specielt noget, som, som jeg synes er vigtigt at huske på, i forhold til, at der er mange, der har den her fortælling omkring øh, visse fødevarer, altså sådan fast food, som, som ting, der ikke mætter. Altså sådan, nå, men, men det her fast food, det mætter jo ikke, så jeg kommer til at være sulten super hurtigt igen. Men hvis, hvis man lige pakker sådan det perspektiv lidt væk, øh, og prøver næste gang, man har spist en stor burgermenu, eller været ude og spise en stor brunch eller sådan noget, hvis man så rent faktisk lige prøver at, at mærke, hvor lang tid der egentlig kan gå, inden man bliver mæt igen, efter et ekstra stort måltid, så er det overraskende lang tid. Og jeg siger selvfølgelig ikke en burgermenu. Den, den mætter lige så godt og lige så længe som en gang kylling og broccoli. Men det mætter længere, end de fleste tror, hvis vi kommer lidt væk fra den her idé om, man det her fast food, det er bare pap, det har slet ikke givet mig nogen mæthedsfornemmelse. Mm -hmm. Det er ofte meget længere, end man egentlig tror. Ja, og øh, mange oplever det også, tror jeg, når man er ude og spise brunch, hvor man spiser et, et noget større øh, måltid øh, fra morgenstunden, end man måske normalt ville gøre. Mm -hmm. Og der kan faktisk godt gå sådan helt op til eftermiddagen, måske endda længere, ja. før man kan spise noget igen. Og det er jo bare fordi, at det mætter længere at man har spist det her større måltid. Ja, så der har man egentlig spist så med. Mm. men der går også længere tid end at at sulden så indfinder sig igen. Ja. Yeah. Men mindre man sidder fast i den der fortælling om at, nå, jamen så så kommer jeg ikke til at få gavn af den her ekstra mæthed. Mm -hmm. det, det kan man faktisk godt. Ja, yeah, det kan man. Så har vi så har vi en mere, som jeg også tror, at der er rigtig mange hvis ikke alle der kan der kan se sig selv i et mm -hmm. eller andet omfang det er den her øh, idé om at man har fejlet. Ja. Altså man øh, der var et eller andet, man gerne ville, det handlede man ikke i overensstemmelse med, nu man øh, nu har man fejlet og man er uduelig. Og det man kan de, de briller man de mere positive briller man kan tage på i den sammenhæng, det er at man ser det som om at man har lært noget mm. i stedet for at man har fejlet. Ja. For det har man jo. Altså, lært noget. Mm. Mm. Ja. altså og, og det er ofte sådan, nu kan man sige, nu arbejder vi jo begge to rigtig meget med klienter, jeg vil sige rigtig tit. Så de øh, situationer, der er allermest læring i, og nogle gange også det, der rykker folk allermest i deres proces, det er faktisk de gange, hvor tingene ikke gik som planlagt. Ja. Og man er også blevet meget klogere på sig selv. Altså, man yes. har lært sig selv og sine mønstre bedre at kende. Og det er jo bare øh, alfa og omega for, at man overhovedet kan udvikle sig. Ja, helt vildt. Um, så der er et eller andet i det her ord fejle. Det kunne være, at man skulle prøve at bruge et andet ord for sig selv i forhold mm. til det sprog, man ligesom fortæller sig selv. Uh, eller også så er der måske bare uh, et eller andet i at prøve at, tage, uh, prøve at tage det negative ud af det at have fejlet, eller have haft et nederlag, eller ikke at have lykkedes med noget. Eller ikke have uh. gjort, som man havde planlagt, man skulle. Mm -hmm. ja. Er det egentlig så slemt? Mm -hmm. Det, ja. øh, det, det synes jeg i hvert fald er en rigtig god vinkel lige at huske, med, huske på. Ja. Når man står i den der situation, hvor man føler, okay, det her det lykkedes bare ikke. Nå, hvad har du så lært af det? Ja. Det kan man fandme komme langt med. Ja, det kan man. Mm? Uh, det, den næste, det er sådan en, øh, det er en rigtig kæphest for mig, den her. Mm -hmm. det, øh, det er den her med, at, øh, at jeg vil ikke øh, tage fri fra min træning, øh, fordi jeg er dedikeret. Og det kan enten være, hvis man har brug for en hviledag, eller det kan specielt være sådan noget som øh, træning under sygdom. Mm -hmm. øh, det er ikke godt at træne, når man er syg. Det er, for det første fysiologisk er det dumt, fordi din krop den, øh, den, burde, den burde bruge energi på at blive rask igen. Og man udsætter også andre folk nede i træningscenteret for smitte. Så øh, det er sådan noget, jeg personligt har det svært med. Øhm, men der er også mange, der har svært ved at tage de her fridag, når de er syge, fordi at, at de ligesom, Nå, jeg er det dedikeret, jeg tager der ned og træner, selvom jeg er syg. Hvor at øh, hvis man lige prøver at se nærmere på den her dedikation, så er det virkelig dedikeret, er jo at træffe det valg, som man egentlig ikke har lyst til, men som der er det rigtige. Mm. Altså tage den hviledag, som man har brug for, for enten at komme sig fra sin træning, eller komme sig fra sin sygdom, hvis det er fordi man er syg, men der egentlig er planlagt træning. Så er det det dedikerede valg. Altså en, en dedikeret person træner i perioder hårdere, end de egentlig har lyst til måske, mm. men de træner også mindre hårdt, end de har lyst til nogle gange, og de har også nogle gange fri, og selvom det ikke er det, som, som de egentlig har lyst til. Mm. Øh, det er ikke, ikke dedikeret bare at være styret af sin indre lyst og impulser hele tiden. Det, det dedikerede det er at handle i overensstemmelse <køk> med det, der er vigtigt for en, og det, der er bæredygtigt på den lange bane. Helt sikkert. Det, det gør det i hvert fald meget lettere for mig at, øh, at holde fri, når jeg er syg, når jeg egentlig lige husker mig selv på, okay, jamen, det, det er faktisk ret meget at være tro mod sig selv. Ja. Ikke at, at, at tage ned og træne, når man er syg. Ja. Det er der, det er der sgu ikke noget dedikeret i. Det er bare dumt. Ja. Så er man, øh, man bukket under for alt eller intet følelsen. Mm. Og alt eller intet tankegang. Ja. Mm. Øh, og i alt eller intet tankegangen, der ligger der også den her, det er faktisk vores næste punkt. Men den her fortælling om, at der er et eller andet, man skal. Og hvis man ikke kan gøre det, så kan det hele være lige meget. Og lige så snart man fortæller sig selv, der er et eller andet, jeg skal, eller jeg må ikke, så så kan det være ret gavnligt lige at huske sig selv på, at der er i virkeligheden ikke nogen, der siger, at du skal noget. Prøv at sige, jeg vil, i stedet for. Ja. Yeah. Det, det, det kan da også være noget selvfortællingsmæssigt i mm. faktisk. Det er også, som vi talte om før med øh, også i motivationsafsnittet, sådan med øh, det der med selvautonomi. Det er faktisk noget man selv har bestemt. Ja. Ja, så en motivation er meget stærkere, hvis den kommer indenfra og hvis man gør noget, fordi man selv har valgt det mm -hmm. eller man gør det for sin egen skyld. Det, det er ligesom noget, der kommer det er noget der kommer indenfra det er noget der er autentisk i forhold til dig yeah. øh, og hvis du begynder at, at have et indre sprog der mere handler om jamen, jeg vil gøre det her fordi det er vigtigt for mig kontra jeg skal gøre det her fordi at det er en regel det er sådan et et regelfængsel, jeg bor i jeg er sådan en menneske der lader mig koste rundt af, af jam basically ord man har sat op for sig mm -hmm. selv det, det føles ikke særligt uh, empowering i mangler et bedre at han score for det. Nej. Øh, og endemålet kan sagtens være fuldstændig det samme. Man kan godt have et fuldstændig værdibaseret og, øh, og funktionelt og godt mål for en selv, men hvor man i ens indre dialog er kommet til simpelthen bare at sige, jeg skal hele tiden, i stedet for at sige, jeg vil, selvom det i virkeligheden er det, man gerne vil. Ja, det er også en måde lige at hoppe over i et, eller hoppe over på en anden vinkel, mm. altså hvor man lige kan, kan se det fra et andet perspektiv. Ja. ja. Så, så næste gang der er et eller andet du føler at du skal, og det er rigtig rigtig uretfærdigt, så lige husk på at øh, jamen det skal du egentlig ikke, men vil du gerne det her, og det behøves ikke være sådan, når jeg har en indre lyst til det, men er det det her valg du gerne vil træffe. Mm -hmm. Ja, det er det der er vigtigt for dig. Ja. Mm. Og så kan man jo så kan man jo konkret prøver at handle i den retning. Det kan være, at man kan sætte barn lavere, eller hvad man nu kan gøre apropos andre redskaber en reframing. Det kunne være, at der skulle noget coaching ind der i forhold ja. til at sætte barn rigtigt. Men øh, men det bliver alt andet lige nemmere, når vi først har taget det her perspektiv om, okay, jamen det er ikke noget, jeg gør på grund af en regel, det er noget, jeg gør for mig selv. Ja. Hmm. Har vi flere gode? Ja, det har vi. Uh, det, var, det var sådan en konkret situation, du øh, smed på listen, den her. Ja, yeah. og jeg er lidt okay. spændt på bagen. Står der camping? Nej, det gør der yeah. ikke. <laughs> oh. ja, jeg kørte omkring tanken efter snacks. Ah. <laughs> jeg kørte du? omkring camping efter. Okay. <laughs> ja. um, og og, så, og så, øh, så den anden situation. Der var egentlig flere bud, du kom med, men øh, en af dem var den her med, at jeg kunne have gjort noget meget værre. Yeah. Ja. ja. Det, så det var sådan set det, jeg havde skrevet. Ja. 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 Kan du samle den op for mig her? Ja, det kan jeg godt, ja. ja men det, men ja, igen, altså, der, er, der er flere perspektiver at se det fra, men igen kan det både være noget med, øh, ja, når folk er handlet på deres øh, for eksempel følelser efter arbejde, stress, pres, øh, noget i den også, så er der faktisk mange, der dør med det her og med at køre forbi tanken og øh, øh, spise et eller andet, købe et eller andet, de kan spise i bilen, som lige kan dulme de her følelser en lille smule. Og det kan man jo godt blive rigtig sur på sig selv over, fordi at man måske inderst gerne ville træffe et andet valg. Øhm, men der kan man også vælge at øh, se det fra den vinkel, at man har lært noget om sig selv, om sit, øh, om sig selv og sine mønstre. Og øh, det kunne også være fx, at man faktisk kører ind på tanken, fordi at øh, man er oversulten. Så har man ligesom lært, okay... Så ved jeg faktisk, hvor mit problem ligger. Så er det noget med, at jeg skal have sat et stabilt måltidsmønster ind. Og i og med, at jeg lige har kørt ind på tanken efter arbejde, så må det være øh, måske til slut i min arbejdsdag, hvor jeg skal sætte ind på et eller andet mellemmåltid. Altså, så man har lært noget af det, som man kan, kan bruge fremadrettet. Mm. Ja, så man har faktisk identificeret et behov. Altså, mm -hmm. jeg kørte på tanken, fordi. Øh, jeg var træt, eller jeg skulle have et eller andet at falde ned med, eller mm. hvad det nu kan være, jeg var oversulten. I og med, at man har identificeret det her behov, så har man lige pludselig taget et kæmpe skridt i forhold til at kunne, øh, kunne ændre på den adfærd. Ja, og noget helt andet er, at når man for eksempel har kørt forbi tanken og købt nogle chokoladebar, eller nogle pølsehorn, eller hvad det er, man køber, og man ligesom spiser det, jamen så kan et andet perspektiv faktisk også være, at øh, jeg er sur på mig selv, fordi jeg gerne vil gøre noget andet, men det har virket. Altså for følelsesmæssig spisning kan godt virke. Altså mm -hmm. man kan godt spise effektivt på sine følelser, så det kan godt være, at det faktisk har været med til at dulme noget stress. Øh, så kan man jo godt arbejde på fremadrettet og finde alternative måder at gøre det på, men det kan faktisk godt i nogle tilfælde være. Øh, altså virke og spise på, på følelser. Mm. Mm. Ja. ja, og det er jo en, det er jo også derfor, at, at vi ligesom har den med. Det her det er jo en ekstremt øh, udbredt situation, kunne man sige det, yeah. at der er rigtig mange, der kæmper det, med det her med, at øh, på vej hjem så kører de lige omkring McDonalds eller omkring bageren, eller omkring Tanken og kører et eller andet hurtigt snackmad, som de egentlig ikke føler, at de havde lyst til eller, som de egentlig ikke føler, at det var det valg, øh, de ville træffe. Uh, og som du siger, den adfærden er der en grund, mm -hmm. og det er også vigtigt at huske på, og selvom det måske ikke er det optimale, så, så kan man også lige sætte, sætte det perspektiv i spil, okay, jeg kunne have gjort noget meget værre, ja. um, var det bedre, at jeg kørte på tanken og købte de her par hotdogs, end at jeg kom hjem og øh, råbte af mine børn, eller øh, er det ikke trods alt bedre, end at jeg havde kåbet med min øh, med min indre uro gennem at tage stoffer for eksempel, som jo også er en coping-strategi for rigtig mange. Mm. Øhm. Bare det der med at huske, og det er ikke, det er ikke fordi, at man skal være sådan en, om det kunne jo altid være meget værre type, men der er noget i at få hele det der perspektiv med, at sige, okay, den her adfærd, den er der af en grund, øh, og jeg vil gerne arbejde, i en specifik retning. Mm -hmm. Men det kan godt være, at lige nu, der var den her handling faktisk den mindste onde i forhold til noget andet, fordi jeg ville trods alt hellere, øh, at jeg kørte omkring efter de her par hotdogs, end at jeg stod og råbte mine børn derhjemme. Ja. så man jo kunne være endt ud med, hvis man havde undladt at køre forbi tanken, og så øh, ligesom ikke har haft en plan for, hvad der så skal dulme de her yes. følelser. Og det er klart, det er jo ikke, det er jo ikke den optimale adfærd, at man spiser på følelser, hver gang i hvert fald. Men det, at man i hvert fald har lagt mærke til, at behovet er der, og at man har handlet på det, det er ligesom en, et skridt på vejen. Ja. Fordi hvis man slet ikke vidste, at behovet var der, for de her par hotdogs til at dulme et eller andet, så, så var der endnu længere vej i den proces. Ja, netop. Mm. Så, øh, så har vi lige en, øh, en sidste sådan situation. Det her det er nok en, som... Øh, som mange af dem, der træner og måske er sådan, øh, relativt seriøse med deres træning, kan, kan genkende. Det kunne også være alle mulige andre faktisk, men, øh, men det er sådan et perspektiv, der tit dukker op der. Og øh, det er, hvis man finder ud af, at der er et eller andet, man ikke er særlig god til. Det kunne være en, øh, en øvelse eller en eller anden ny skill, man prøver eller sådan noget. Og det, det er man bare dårlig til. Og så får man den der, ej hvor er jeg dårlig, jeg er godt nok udulig eller hvor er jeg dårlig til det her, nu er jeg ikke god nok. Altså at man ligesom kæder keder ens øh, færdigheder i en eller anden øvelse sammen med ens vær som person. Øh, og det i sig selv er jo, er jo et ret problematisk perspektiv. Det må man sige. Noget af det, man kunne gøre der, der er jo flere veje, man kan gå, men, men noget af det, man kunne sætte i spil, øh, det er noget af det, som, øh, som mange dygtige atleter gør, øh, når de finder ud af, at de har et hul i deres game. Altså når de finder ud af, okay, det her specifikke element af min sport, det er jeg ikke særlig god til. Fedt nok, nu var der en mulighed for virkelig at udvikle mig. Fordi så er der lige pludselig en mulighed for at øge sit bundniveau rigtig meget. Alt det, man er god til, det er svært at forbedre sig på. Ja. Hvis, der, hvis der er noget, hvor der er et, et lavt bundniveau, det er ofte der, hvor vi kan få, få ret meget ud af vores indsats. Det er faktisk rigtigt, og det, det går op for mig nu, hvor det er anden gang, du siger det til mig, at jeg faktisk står netop i den situation lige nu, fordi at øh, jeg træner crossfit-baseret, og der er voldsomt mange skills øh, inden for den øh, kategori, som, som man kan lære. Og det kan bare være totalt ufedt at være dårlig til nogle af dem, når man ser, hvor let det er for alle de andre. Men når man så begynder at mestre noget af det, så, det, så går det op for mig, at det er en, en fed følelse, som jeg ikke har haft i mange år. Fordi jeg har trænet i mange år, mm. og, og man bliver jo ikke ved med at blive bedre til ting øh, i samme omfang som da man var en nybegynder. Så det er på en eller anden måde lidt, øh, lidt en, øh, fedt, at man får lov til, det, til at mærke det igen. Mm. Ja, jeg tænker specielt sådan noget med CrossFit, eller sådan noget som CrossFit, fordi der er så mange ting, man kan kunne, og der kan komme så mange ting på menuen. Prøv at forestille dig, hvis du var maks god til det hele. Det ville selvfølgelig være, det ville sikkert være meget fedt øh, i et par dage indtil at der slet ikke er noget, man kan rykke sig i længere. Ja, så er det sådan lidt kedeligt på en eller anden måde. Det er i hvert fald, det er i hvert fald svært at finde noget udvikling i. Mm -hmm. øhm, og jeg snakker det også rigtig tit om det med, med klienter det her, hvor at, øh, hvis de måske starter op og sådan, Jamen, du skal bare lige vide, at jeg starter fuldstændig fra nul. Øh, du har sikkert aldrig set nogen, der var lige så svage som mig før. Det er der mange, der tror, så er de egentlig helt normale, fordi selvfølgelig er man ikke stærk, når man begynder at træne. Øhm, men der plejer jeg da også bare at sige at, at når de ligesom kommer med den her at jeg starter ligesom helt fra nul, fedt nok, jamen så, så skal der ikke nødvendigvis særlig meget til og så øh, har du rigtig god mulighed for at rykke dig mm. og det er også hvad vi ser langt største delen af tiden at når folk der ikke har den store øh, træningserfaring de starter op så skal der ikke særlig meget til og de kan rykke sig rigtig meget på kort tid yeah. fordi at der er meget mere room for improvement end der var hvis man var god til det hele til at starte med yeah. Jeg kommer også lige i med øh, endnu et eksempel på øh, på reframing. Kan man lige sige reframing? Øh, man kan jo godt gå fra en træning med følelsen af, at det har været en dårlig træning. Det kan være, at man har været træt efter en lang arbejdsdag, og man synes, at man har været lidt dvask i øvelserne, og man har ikke, man har ikke sådan haft den der følelse af overskud, og ej, hvor er det fedt, øh, og gået skide godt det, jeg har lavet. Øh, men så kan man jo reframe på den måde, at i stedet for at sige til sig selv, at man er øh, dårlig, og det har været en dårlig træning, og jamen, så kan man sige, at det var faktisk øh, ret dedikeret, at jeg kom igennem den alligevel, selvom jeg var sindssygt træt. Øhm, yeah. Ja, det må man sige, at der skal noget mere til for at, at gennemføre en træning, der ikke føles særlig fed end at, øh, end at få lavet en af de der træninger, hvor man bare sætter PR i det hele, og mm -hmm. der er bare godt pump, og det mm -hmm. hele spiller. Mm -hmm. Det er fedt at have sådan en træning. Ja. De træninger, der ikke er fede at have, det, det er dem, der kræver noget at komme igennem. Ja, det er dem, der er svære. Ja. Så det er det sejt, at man har gjort det. Jeg, jeg snakkede faktisk med en klient om det så sent som i går, hvor at, øh, at det var en af de træninger, der ikke var fantastiske. Både mm. det her perspektiv med, at hvis man ikke har dårlige træninger, så øh, så har man heller ikke gode træninger, fordi alt er jo, alt er jo relativt. Ja. Øhm, men at det faktisk også det er de træninger, der er aller at det er dem der, hvor man, hvor man kommer ned, og man sætter ikke PR, øh, og det hele føles måske lidt tungt, og man er lidt træt, og ens hoved er ikke rigtig lige det rigtige mindset i dag. Det, det er de træninger, der er allervigtigst, fordi det er dem, hvor man rent faktisk får mødt op alligevel, og man mm. får trænet. Det kan godt være, at det ikke er super vildt og fancy det, man får lavet, men man får lavet noget, og man får trænet sin træningsvane, sådan at man rent faktisk bliver ved med at træne på lang sigt. Og det, det er lige præcis de der træninger, hvor man er udfordret, men man gør det alligevel, og mm. man gør noget, der er realistisk for en, i stedet for bare at, at give op og sige, nu kan jeg ikke gøre det optimalt, så kan det være lige meget. Det er, at man træner på de dage, det er dem, der fuldstændig ligger fundamentet for, at du også har de gode dage, hvor du sætter rekorder, og hvor det hele føles godt. Yeah. Det, det er de dårlige træninger, der er allervigtigst. Ja, yeah, præcis. Og øh, det kan også være godt at huske sig selv på. Det kan det nemlig. Så nu har vi jo haft mange eksempler på, hvordan man kan bruge øh, positiv reframing, og øh, hvilke situationer det også kunne give mening i. Hvilke situationer, tænker du, det ikke giver mening i at, at bruge øh, positiv reframing? Mm, altså, jeg vil først og fremmest sige, at øh, det giver i hvert fald ikke mening at bruge det med det perspektiv, at nu skal vi få det alt, alt, det negative til at gå væk. Præcis. Øhm, at det skal være sådan en, nå, men nu føler du det her, det her det er forkert at føle, så nu sætter, vi, nu, sætter vi noget, nu sætter vi noget positivt ind, fordi det kan vi ikke bare. Nej. Og der, der er vi jo tilbage til hele sådan act pointen det her med, ja. at vi kan ikke bare tænke negative tanker væk. Øhm, men negative følelser kan godt eksistere, og anerkendes øh, som det, de er. Altså bare følelser i, øh, i gåsøjne. De, de er ikke nødvendigvis gode eller dårlige, de er der bare, og alle følelser kan eksistere, øh, men de kan også eksistere på samme tid. Så, så man kan godt både føle noget negativt i en situation, men man kan også huske sig på de positive muligheder, der er der i. Ja. Øh, og det kan faktisk godt frembringe frembrænge <laughs> en, en positiv øh, følelse samtidig med at den negative er der. Ja, hvis det giver mening. Helt sikkert. Jeg tænker også, at øh, at det giver mening at bruge som et effektivt redskab der lige kan være med til at ændre lidt her nu. Øh, men at det er det, at de situationer man ikke skal bruge det i er noget hvor man øh, som du siger også forsøger virkelig at flygte fra det der er svært og forsøger at vende alt til noget mere positivt, fordi man simpelthen ikke er i stand til at være i det, der er svært. Øhm, og der kan man sige, der vil en erstatning, øh, for eksempel fra ægts perspektiv, jo være det her med, at man øh, træner sig i at være i det, der er svært, i stedet for altid at skal ændre det til noget mere positivt. Men øh, som vi også sagde i starten, så, øh, så er det jo forskellige redskaber, man kan have i sin værktøjskasse. og Så kan man ligesom tage de forskellige værktøjer op, når man synes, at øh, der er en situation, der kalder på det. Ja, mm, yeah. så, så reframing kan lige så meget, som det kan bruges til at, at zoome ind på, øh, på, det, på det positive, og prøve at lave sådan en, øh, jamen jeg vil sige sådan, altså sådan, hvad skal man sige, klichéen er jo, at man laver sådan en positiv osteklokke, hvor man ikke sanser alt det andet, øh, ja. og det er nok overhovedet ikke realistisk og øh, at sætte sådan en op for sig selv, fordi så begynder alt det negative bare at fylde endnu mere. Men det man jo også kan bruge reframing til, er jo også at, at træde et skridt tilbage og se hele billedet. Mm. Øhm, og ligesom få det der overblik på. Fordi øh, på samme måde, som øh, som, man, som det kan være rigtig godt at rumme sine negative følelser og give en plads til at føle noget negativt, så kan man også øh, smelte sammen med det. Yeah. Det man sådan kalder diffusion kalder i. Øh, eller det er så det andet, det man kalder fusion, ikke ja, når man fusionerer med, mm. med sine tanker, og simpelthen kommer kommer til at være helt fastlåst mm. i øh, i den her negative oplevelse. Så, øh, så kan det med lige at få lidt overblik og træde et skridt tilbage og se hele billedet, at det negative eksisterer samtidig med det positive og omvendt, det kan være rigtig godt. Ja. Og det der med, at lige nu har man øh, et sæt briller på. Øh, hvor man ser noget igennem, og man kan faktisk også tage nogle andre briller på, hvor mm. man øh, ser tingene fra en anden vinkel. Ja. Jeg tænker også, at tit, så kan man godt, sådan, hvis man er i øh, situationer, hvor man er sammen med andre, og der er en person, som øh, er ked af det, for eksempel, eller har det svært, øh, så kan man godt have tendens til at forsøge hele tiden at ændre det til noget mere positivt, øh, fordi det er svært at være i. Mm. Og der kunne man, hvis man, altså, hvis man ligesom kan mærke, at det måske ikke er det, der være mest hensigtsmæssigt at bruge øh, reframing i. I den situation, der kunne man jo for eksempel så øve sig i at prøve ikke at komme med positive vinkler på det, men måske prøve at rumme personen over for mig. Jeg er ked af det, og øh, det må han, hun egentlig gerne være. Og jeg er her med omsorg, men det er okay at være i noget, der er svært sammen. Mm. Så det er jo bare sådan eksempler på, hvordan... Ja, forskellige situationer kan kalde på forskellige redskaber. Jeg får, jeg får lyst til at, at bringe et akt begreb i spil i forhold til at, at forene det lidt med, med reframing på en eller anden måde. Ja. Men det her med at at, at reframing, det, det er ikke noget, vi skal bruge for at flygte fra et eller andet. Det er noget, vi skal bruge for at komme hen imod noget. Mm -hmm. ja. Det er, ja, det er faktisk godt sagt. Det er du fuldstændig ret i. Det kan i øvrigt være, at vi også skal optage en øh, episode om, øh, om det her valgpunkt i akt, Altså hvordan yeah. man kan træffe valg for yes. at komme i en, i en, øh, i en okay. retning, man yeah. gerne vil, kontra at man også kan træffe valg for, for at flygte fra noget. Ja, yeah. super relevant faktisk, at det jo er derfor, man, man også uh, reframer. Altså ja, yeah, det er fordi, at det hjælper en med at føre i den retning, man gerne vil. Og mm. så er det jo godt, at vi har et uh, uendeligt antal podcast, yeah. når at optage. Yeah så vi kan nå at få mange gode idéer endnu, men mm -hmm. det bliver noget problem. Og øh, jeg håber, at øh, du, kære lytter, har øh, nyt og lytte med til den her podcast, og at øh, du har fået noget godt ud af det, til, til din egen proces, og måske har kunne øh, se dig selv i nogle af de her situationer, eller måske kan se nogle situationer, du står med nu, eller oplever, hvor du kan se, okay, der er faktisk mulighed for, at jeg også kan se det her fra en, fra en anden vinkel. Øhm, og hvis du har øh, nyt at lytte med, eller se med, der er jo video i uh, YouTube og Spotify, så må du uh, meget gerne smide et like, eller en glad anmeldelse, eller hvad man nu kan på uh, på den platform, du lytter med på. Mm. Ja. Har, vi, uh, har vi andet, vi skal med her på uh, falderæppet, Camilla? Ikke andet end at sige uh, tak for i dag til lytterne, tror jeg. Tak for nu. Tak for nu. Og tak fordi I lyttede med. Det var så afslutningen på denne episode. Hvis du gerne vil læse mere om træningsteamet og det enkelte afsnit, så kan du klikke ind på træningsteamen.dk. Og hvis du har spørgsmål til den enkelte episode eller har forslag til emner, vi kan tage op i en fremtidig episode, så har vi en Facebook-gruppe, som du kan tilmelde dig. Facebook-gruppen hedder Træningsteamen, og herinde er der mange dygtige og kompetente mennesker, som sidder klar til at hjælpe dig. Hvis du kunne lide den her episode og gerne vil høre flere episoder, så er måden du bedst hjælper os med det på er ved at give os en god anmeldelse i din podcast-app. Det tager ikke mange sekunder for dig, men det gør en kæmpe forskel for os og i udbredelsen af træningsteamen. Det er jo netop for dig og for jer, at vi laver træningsteamen. For vi brænder virkelig for at hjælpe så mange som muligt med deres kost- og træningsvaner. Og hvis du vil læse mere om Styrk og hvad vi ellers foretager os, så kan du klikke ind på styrkmej.dk eller følge os på Instagram under navnet styrk_dk. Nu er der vist ikke andet end at sige tak fordi du lyttede med. Vi høres ved.